hun giver mig stuerest resten af mit liv. Jeg vil simpelthen ikke have, at du ser ham mere. Altså, jeg har knippet en mindreårig. Hvis jeg går videre til retten, kan jeg blive spærret inde. Jeg ved. Han er 17 år. Er det ikke på tide, at du finder en på din egen alder? Vi skal nok klare det. Jonas, ved du godt, jeg elsker dig.